Hej Camille. Hej. Hej. Hvor står vi henne nu? Vi står ude på terrassen, det regner. Ja, det var ikke så godt. Nej. Hvad lavede vi i går? Vi var ude på en udflugt, ude at se en kirke og sådan noget. Ja, var det inde i Barcelona? Ja. Ja, okay. Hvad har din bedste oplevelse været indtil videre? Det har nok været forlystelsesparken. Okay. Hvad prøvede du derinde? Jeg prøvede nogle vandrutsjebaner, og en masse rutsjebaner, der drejede rundt og sådan. Okay. Blev man våd derinde også? Nej. Blev du ikke våd? Nej. Nej, så var du heldig, tror jeg. Det er godt nok. Super. Har det været en god tur indtil videre? Ja. Det er godt. Kan du vinke hjem til Danmark? Hej.